Hej alle sammen, velkommen til den her video. Vi er i gang med, at Malle hun skal til at trimme mit hår, fordi vi skal til meetup i morgen, søndag. Og der tænker jeg, der kunne jeg godt tænke mig, at mit hår var lidt trimmet. Det er blevet meget, meget langt. Så Malle har lige fået en instruktion i, hvordan hun skal gøre. Så nu håber jeg bare, at det går godt, at jeg ikke bliver helt skaldet. Så Malle, vil du ikke bare... Oh my god. Jeg er ikke frisør. Er du ikke frisør? Det troede jeg. Ja, det er den der. Nå, jeg har prøvet at sætte Malle lidt ind i det, men Malle, man tænder maskinen her. Ja, det var også for... Sådan tænder man maskinen, ikke? Og så kører vi. Og så vi har snakket lidt om, hvordan det skal foregå. Først i nakken og... Det gør jeg. Først i nakken, ikke? Jeg er også bange. Okay. Nå, Malle, du starter bare i nakken, ikke? Okay. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Jeg er bange for, det kunne gå galt. Hvis du tænder, så går det ikke helt galt i hvert fald. Okay. Der. Så kan den bare gas, du. Ja, Malle, det er kun nakken. Så kører du bare. Malle? Oh my god, det blev meget kort her. Ja, det er jeg virkelig gør noget ved det. Det var ikke så godt. Hvad synes du, at det går godt med at være frisør? Malle? Prøv lige at se her. Jeg har også sådan en motorvej her. Nå, jeg håber, vi kan rette op på det. Ja, men det var ikke så godt. Lidt et boss cut. Et boss cut? Okay. Nå, okay, det er bare, vi har meetup i morgen, ikke? Synes du, at jeg vil være god som frisør? Jeg ved det ikke rigtigt. Nå, vi kører videre. Nu tror jeg bare, vi kører. Ja, vi kører videre. Jeg er bare sådan lidt bange for, hvad jeg laver her. Ja, det er jeg også. Er det her kun mig? Du er cirka hertil, ikke? Ja, du kører bare på. Du giver den bare gas. Jeg er sådan lidt bange for, at det bliver skaldet. Ja, så kører du bare op dertil, hvor vi snakker om, ikke? Så skal du den nok gå. Skaldet. Nej, nej, den er bare meget kort, den der. Nå. Det er jo til nakken. Bare giv den gas. Nå, okay, hvor meget stod der på mig? Der stod der meget på dig. Jeg stod der ikke så meget. Malle, der skal jo noget af. Du har stået meget af. Ja, ja. Okay, tag nu noget, Malle. Du... Ja, jeg tager ikke, hvis du får det. Hvor meget vil du lige have, jeg skal tage? Her op til. Okay. Jeg er sådan lidt bange. Du skal have lidt skald ud. Ja, den er også meget kort. Men det skal bare kun være derop til. Er det meningen, du skal være så skaldet? Ja, jeg er bare lige dernede. Okay, men så synes jeg, det går meget godt. Okay, perfekt. Det er bare lidt skævt. Lad os stikke færdig. Det er skævt. Jeg er bange. Malle. Du er så skældet. Det er bare, kan det mening? Ser det sådan nogenlunde lige ud over det hele? Ja. Yeah. Okay. Okay, bare ikke her. Og har du taget det derop til cirka, hvor tegningen sagde? Næsten. Okay, når du har nået der til, hvor tegningen sagde, så skifter vi den der. Det kan næsten ikke gå galt. Det ser nogenlunde lige ud, bare lige okay, der er stadig meget her. Ja, men jeg er heller ikke ærlig. Okay. Jeg tager det dertil. Ja, ja. Ved øvrigt. Ja. Ja, det er så fint, Malle. Nå, giv den gas. Du skal ikke, være bange. Jeg er ikke bange. Jo, men det skal du være. Altså, det vokser ud igen jo, ikke? Så giver den bare gas. Så, det er fordi, du har mest op for meget hår her. Ja, ja. Så bare få det til at se lige ud. Lige nu, så lige nu, fordi du har et bowcut. Et bowcut? Ja. Hvad betyder det? Sådan en skål. En skål? Og en bowlcut? Ja. Ah, kasserollefrisøren. Det ved jeg ikke, hvad det er. Det er sådan en potte på hovedet, og så, nå, så er det klipper det. Man bare langs kanten. Så. Perfekt. Okay, og lige her. Ja. Giv den lige her. Ej, mor er i gang med at lave pandekager. Det dufter. Så. Ja. Nu har du bare en lille. Nå. Skal jeg lige ja, ja, tak. Så bytter vi. Så tager vi det næste her. Det ligner lidt Einstein. Einstein, værsgo. Han var meget klog. Malle, så skifter vi denne her. Malle, så kan du se på toeren. Toeren, der skal du bare mellemstykket her. Det kan du se derovre på tegningen. Der kører du her, og så et lille stykke fra ørerne her, ikke? Så det... Bare prøv ikke at komme helt ned til ørerne, fordi vi skal bruge nogle specielt nogle ved ørerne nemlig. Jeg har sat den i. Så det er okay, inden jeg begynder. Så det er inden du når herop til... Det er her? Ja, præcis. Okay, bare... Kør det, Malle. Er det svært? Ja, fordi du har sådan lidt det der pjuskede hår. Hvad har jeg? Pjuskede hår? Ja, sådan er man nødt til at gå sådan lidt. Ja, jeg ved godt.
Hvad synes du? Synes du, jeg gør det godt? Ja, ja, jeg tror, det går godt. Jeg kan godt lide, når det er kort i siderne. Jeg synes, det er bedst, at du er langhård. Det siger Sofia også. Hun siger, hver gang jeg bliver klippet, så siger hun, far, jeg kan faktisk bedst lide, når du, når du er langhård. Det passer bare bedre. Nå? Ser det ikke fint ud? Oh my god. Snak væk bare. Ja, okay. Og du må gerne tage lidt af... Bare herop til os. Der. Det må du gerne. Synes du, at du ja, sådan lidt. Der er lidt kasserolle. Der er lidt kasserolle over det. Bare. Det var det, jeg advarede dig om. Ja. Ja, det er fint. Ja, ja. Og så, det er bare lige... og så også her, ikke? Det er bare sådan der. Indtil du når herop til, ikke? Okay. Kom, Marco. Ja. Jeg holder lige der, ikke det bedste. Jeg drejer lige stativet. Jeg gør det, ja. Jeg er ved at lave grønne pandekager til aften. Vi skal have grønne pandekager med is. Wow, det er noget, Sofia har bestemt, så der er grønt frugtfarve i. Nej, hvor spændende. Jeg ved ikke, om man kan se, at de har det grønne i det. Jo, lidt kan man godt. Hvor bliver du fint. Jeg har lidt stridt hår. Jeg har stridt hår. Ja, det er godt. Du har sådan en stor datter til at hjælpe dig. Ja, det... Ja, det er ikke, fordi jeg er så fint. Stå den der. Nej, du er så god. Du skal også klippe hans øjenbryn, Malle, lidt lange. Ja, det tager til sidst. Det gør ikke noget, du kan mærke, den tager fat. Og så gør du det bare herovre også. Ja, der har du ligesom tøvstarten lidt, ikke? Jeg kan bare lige være. Ej, er det dejligt, Malle, du er så god til det. Tror jeg nok. Ja. Tror jeg nok. Ja, ja, det ser fint nok ud. Nej, det er du godt. Du har bare lige lidt her. Ja, nå, det er godt. Du træder sådan lidt der. Ja, ja. Nå, så tager vi den, der passer til ovenpå. Ja, skidt med det. Ja. Det ser okay ud. Man kan bare se, at vi har stadig lidt hår. Nå, men det tager til sidst. Sådan der. Jeg synes, det her... at du ser meget godt ud i den nye haircut. Tak. Tak, Malle. Nå, denne her, det er til heroppe. Og den kører du forfra og bagud. Jeg er lidt bange. Det skal du ikke være. Kan du ikke lige vise mig det igen? Jo, der kan ikke gå noget galt. Se, du kører bare her. Så det må ikke... Så det skal være her. Nå, du kører over det hele, der hvor du ikke har, der, hvor du ikke har været oppe på toppen. Det er ligesom dit pandehår. Ja, der hvor du ikke har været i toppen, kører du med den der. Alt det her, du ikke har taget, det tager du med den der. Okay. Jeg er lidt skært. Skal du ikke være? Okay. Så tænder vi bare. Vi tænder bare. Er der intet, der kan gå galt? Der er ikke noget, der kan gå galt. Er det fordi, den er sådan? Den er sat til den længde, den skal have hele vejen. Uha, du. Nu skal vi lige. Er der ikke nogen, der synes, jeg skal være for sød? Det kan godt være. Skriv, hvis Malle skal være frisør. Den må godt tage det her. Ja, det skal den tage. Okay, så for ellers bare... ser det fjollet ud, ikke? Kom så, Malle. Så er det sådan et bøde. Ja. Ja, du kan den bare gas. Nej, jeg tror, det bliver godt, det her. Det tror jeg også, fordi det er meget godt. Ja. Og hvis det er nemmere at tage den vej, bare tage den lidt i forskellige retninger. Det gør ikke noget. Jeg kan godt tage sådan lidt der ved nakken. Ja, ja, det må du også gerne. Ja, meget gerne. Jeg skal gerne den anden vej, hvis det er nemmere. Så. Du har bare lige en okay. Det er den samme tøj. Nå, det er den samme tøj, ja. Så du har bare lige nu. Ja. Så. Ej, jeg tror, det bliver fint til middag om morgenen. Nu går vi altså lige herover. Okay, fordi ja. Ja. Så går jeg lidt. Ej, jeg har bare sådan en. Ja, ja. Ja, der ligger meget hår på bunden, det skal jeg hilse at sige. Det ser så det ikke godt ud. Ja, det hjælper dig for det, ikke? Ja, ser det godt ud? Ja, det kan være, det er mig, der gør det. Nå, bare kom i gang, Malle. Skal du have en tuk kaffe? Det vil jeg rigtig gerne. Tak. Se, hvis du skal hjælpe til noget, Malle. Ja, jeg har det for god. Jeg skal også gøre ja. Min far er måske god til at lide dig. Ja, jeg tror, det går. Ellers er det bare mig, der går. Jeg tror, det går. Så kan du gøre det hver gang, Malle. Ja, ja. Hver gang. Hver gang jeg får at gøre op. Nå, i hvert fald ser det cookie ud. Ser cookie ud? Nej, far. Bare der. Det ser du bedre ud. Det ser bedre ud. Det ser meget bedre ud på kameraet. Det ser meget bedre ud i videoen, guys. Det ser bedre ud i. Så jeg hjælper lige Malle med det sidste her. Det er vist ikke helt galt. Sådan der, Malle, så er det bare ørerne. Og der er det vigtigt, at vi bruger den rigtige til det rigtige øre. Sådan der, du kører bagfra. Det er meget... jeg er bagfra her, ikke? Og det er meget vigtigt, at du kun gør det. Fordi du kan se, den er kortere her. Okay. Yes. Jeg skal fange op, og skal man lave dit øre af, så. Du må ikke trimme det af. Sorry. Nå, bare kom. Ja, du kører bare bagfra og så rundt der, ikke? Altså, det er også meningen, jeg skal gøre det her, eller ikke? Ja. Ja, det skal ligesom glæde sammen med det andet. Ej, jeg tror, det bliver godt. Altså, så er det ikke fint, at det er. Jeg ved ikke, hvordan ser det ud. Det ser sgu da meget godt ud. Det ser da meget godt ud.
Og det her, det kan vi også godt trimme lidt, men det finder vi ud af. Det har jeg prøvet. Ja, okay. Men det gør vi på en anden måde. Det er så fint, Malle. Yes. Mm. Jamen, så tager du den anden. Jamen, så tager du, vil du tage den anden derovre? Så gør du bare det samme, Malle. Så starter okay, bare så bagfra der, og kører den vej rundt, så, ikke? Jeg er lidt bange, men du skal ikke være bange, Malle. Jeg kan ikke gå galt. Jeg kan ikke gå ret meget galt. Du var ikke meningen. Du må ikke trimme et øre af. Nej, det var bare meningen, at jeg var lige armsøj. Det er okay. Er det fint? Det ved jeg ikke. Det kan du se. Må jeg se. Du har altså så en øjne. Du må gerne tage lidt mere her. Du må godt tage lidt mere her, Malle. Altså, er det også det her? Ja. Men ved du hvad? Det kan være, at vi skal bytte noget med. Lad os prøve at starte med at gøre det med denne her. Skal jeg prøve selv? I kan også her. Det kan godt være, at du får en lille cut til din døde. Nå, hvordan gik det? Gik det meget godt, eller hvad? Ja, det ligner det andet. Hvordan ser det ud, Malle? Ja, det ser godt ud undtagen. Det er et lille spot her. Hvad for en spot? Bare sådan, det er på kameraet, så det er meget mere hår der. Ja, det ved jeg godt. Det er bare kamera, det er ikke fordi, jeg mangler noget hår her. Nå, så mangler vi sådan set bare øjenbryn her. Jeg skal lige være sikker på, at jeg har alle mit hår. Tror du, vi kan tage den her? Nej, far. Vil du ikke have klippet dem af? Du får ikke nogen øjenbryn tilbage. Hvordan ser det ud? Det ser ikke godt ud. Ser det godt ud? Det ser okay ud. Det ser okay ud. Så er det bare sådan, vi gør. Så hvis der er nogen, der synes, jeg skal være frisør. Er der nogen, der synes, Maddie skal være frisør? Så. Så tror jeg sådan set, vi er der. Ja. Skal vi lige prøve at... Det kan være, at vi lige kan filme i nakken og sådan noget. Ja, men bare du har lige... Ja, skidt med det. Der er masser af hår på skulderen og sådan noget. Måske. Ja. Kan lige filme gulvet. Det er jo så sådan her, det kom til at se ud nede på gulvet, Malle. Okay. Der ligger altså meget hår rundt omkring her. Hold da op. Der er der røget meget af her, hva'? Altså, det ser godt ud i nakken, men det er fordi, du har stadig noget hår her, som sådan... Nå, men det kan vi lige... Kan vi lige rette det til? Ja, I kan lige se sådan... Det ser godt ud her, bare. Ikke også? Jeg skal lige lave det. Ja. Men så kan I se, at han har sådan lidt hår her. Ved du hvad? Det skal jeg lige have. Det tager vi på den anden. Og så har han også lidt hår her. Vil du have mor til at gøre det her? Det kan, eller kan du selv, tror du? Det skal jeg bare spørge mor. Det bestemmer du. Nå, jeg får lige Sanne til at tage det sidste her om i nakken, sådan så kanten af håret bliver sådan rigtig fin. Men tak fordi I så med på den her video. Jeg håber, I synes, det var sjovt at følge med på, hvordan Malle hun trimmede mit hår. Og nu er jeg jo helt klar til meetup i morgen, så det var super dejligt. Men tak fordi I så med. Hej hej!